Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi sammen med Golden J og en lille smule Vercinger. Han joinede til sidst. Det var sådan at Jesper han sad Golden. Ja, hvem at sige Jesper? Han hader når jeg siger det. Golden han var ved at streame, og så skulle han skaffe de der alien artifacts, så han kunne få unlocket ting til ham her. Og det skal jeg også huske at gøre, fordi at hvis I ikke når at få det gjort inden sæsonen, så kan I ikke få de her ting til ham. Igen, det er måske ikke det fede til skin, men jeg har heller ikke alt. Jeg mangler lige det her, men jeg magter ikke lige at skaffe flere, fordi det der par arme, det jeg kommer til at være ligeglad med. Men ja, vi løb rundt og skaffede en masse af dem og hyggede os, og ja, fik et par wins også, så lad os bare komme i gang. Lige inden vi går i gang, så vil jeg lige vise denne her side, hvis I ikke allerede kender den. Det er den, vi brugte til at sådan, gå rundt og finde de her. Jeg havde så godt nok fundet de fleste af dem allerede. Det var mest Jesper, Golden J, der manglede den. Men den hedder fortnite.gg, og det er faktisk en meget praktisk side generelt. Jeg har sat dem her på, fordi så kan man se, hvor de er henne, så kan man trykke på dem, og så kan man se en video, hvor den viser, hvor de er, og så, men man kan også hide dem, hvis du nu har fået den. Udover det, så kan man, hvis man ikke gider se dem, man kan gerne se Superman, hvor de der quests er, og telefonbokse, og så er der Free Guy, hvor man skal klare nogle quests med nogle bål og sådan ting. Der kan man også se det hele. Og hvor alle charactersne er, og deres forskellige spawn steder og exotic våben. Og man kan også, så kan man se, hvor mange altså, fiskehuller, biler, alt. Og det kan du også gå ind og så justere i, hvor meget du vil have altså, til at se. Så det er en meget smart side, og der er også noget, sikkert også noget andet her, men det er kun lige det her, jeg bruger. Den er faktisk meget rar, så hvis ikke lige kendte den, så tænkte jeg, så vil jeg lige fortælle om den. Den er så meget dejlig, det er den. Og der er også der weekly chest, quests, kan man også se. Sådan. Så skal man noget her, og så hvis det er week 2, så skal man noget andet. Ja, det er meget smart. Så, men ja, nu går vi i gang. Hver gang jeg eliminater en eller to, får lige den der. Ja. Jeg tror, mit valg af pickaxe, det går, jeg fortryder det allerede. Den burde bare smadre en væg med et væg. Og det samme metal. Og burde bare skade 50. Men kan man også klare challenges for så få flere af dem, eller hvordan? Det er noget med, at altså, der er de der, som der er på jorden. Og så, altså, det eneste, du kan få ud over dem, det er så ved de der Cosmic Chests. Men der er vist et limit per uge, tror jeg. Der er også snak om. Okay, det passer faktisk meget godt til det her skin. Med ansigt. Det plejer at se ret dumt ud, men det passer faktisk meget godt sammen med dem her. Hvor er de andre gået her? Jeg tror, de er herovre et sted. Ja, der er nogen herinde. Den ene har ramt 117. Det snakker vi ikke om. Det er uheldigt, at den nade, den lige... ja, det var et dårligt kast. De er der. Jeg kunne ramme. Jeg fik ham, men der kommer der en anden. Der kommer en anden. Ærgerligt. Ej, der var noget god. Ej, der var mit aim. Jeg skal lige i gang. Ej, hvis jeg ikke nader mig selv, så tror jeg også, at jeg har haft en større chance. Ved du hvad, jeg glæder mig rigtig meget til næste sæson? Nej. At Recon Scanner. Recon Scanner ikke er der mere. Ej, det var virkelig slemt i sidste uge, der hvor der var increased spawn rate på den, som man fandt med anden kist. Det var virkelig for meget. 28 på den. Ham der. Han fucker der. Hvad ved du? Han får meget hårdt. Han vil meget gerne launch, men det kan han ikke. Ej, hvor er det tit. Nej, jeg skulle lave min shotgun. Sådan. Han er død. Det sker faktisk tit for dig, at du hopper i en fight uden at have en lad shotgun. Ja. Jeg kunne faktisk gå til at kigge lidt mere på min skud. Ja. For jeg ser det faktisk... Nå, så ser jeg tit, at du har det, men jeg kan ikke rigtig nå at skrive det, for at du sådan selv kan finde ud af det alligevel. Så er en ny fejl. Ja. Se, hvorhen er den? Er det inde på farmen, eller er det ved tomat, eller? Det er helt ved. Men hvis jeg ikke når udopstegn, så har jeg sikkert også taget. Ja, det er ikke... Jeg tror, jeg er ret sikker på, at det er en af dem, for der var en af de første uger, så den har du nok gået forbi. Ja. På et eller andet tidspunkt. Og no fuel. Der er ikke noget udopstegn. Nå. Så er den også taget. Hvor er de henne? De er ved broen, men de vil meget gerne fight os. Det vil de da. Jeg kan ikke se. Har du mange mats? Nej. Okay. Når man kører bil hele gamet, så skal man lige... Jeg står fast i et træ og en bænk. Sådan der. Jamen, det er pissefarligt. Dejligt, dejligt. Yep. Lige få den nok på en, dem der går dejligt. Det gør jeg der. Han er en twitcher. Nice. Den er meget... Meget nokt. Meget nokt, ja. Ja, han nokt. Om du skyder i gaskagen. Ja. Nok den ene. Den anden er ramt. Han launcher. Han er cracked. Launcher du. 30. Og... 24. Nej. Åh. Au. Åh. Han er beaglet. Au. Den anden er bagved. Sådan. Stærk. Ja, problemet med den anden, han... Det når jeg ikke, han kommer i. Kommer nu. Vi kan pickaxe ham. Nok ikke endnu, han er ikke cracket nu. Nej, true. Han er crack nu. Okay. Ved du hvad? Jo, okay. Han var one shot. Okay, fair nok. Det kunne vi godt. Nej, jeg glemmer dem her. Den foran lige. Nej, jeg kunne lige præcis ikke lande deroppe. So sad. Jeg har fundet den. Jeg har den heller ikke. For det blev så varmt igen. Altså, så var det lige begyndt at blive dejligt køligt, og nu er det bare virkelig varmt. Altså... Ja. Velkommen til Danmark. Og til dem, der rejser på ferie til Danmark, altså, de skal jo pakke alt. De skal have varmt tøj, de skal have koldt tøj, de skal have sådan en kæmpe kuffert. True. Det var derfor, folk ikke lander hernede, for jeg har ikke nogen shotguns. Ja. Der var nogen, der landede rigtig meget, dengang man skulle... Jeg craftede ikke. Nå, ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. En tag. Ui, de findes. Hvordan tager du den der? Ja, det er sten, saks, papir. Der skal det. Jeg skal lige have den. Det var saks, ja. Var det samme, ja. Jeg tror, det er svært at forske på saks og papir med det her. Fordi... Det var... 3, 2, 1, nu. Den kunne jeg se. Der fik jeg sten. Ja, jeg fik saks. Og nu kommer stormen. Men det var episk, det der. Ja, sådan. Jeg har også lige på den oppe i klokketårnet, hvis du ikke har den. Jep, den har jeg ikke. Det. Wow. Jeg har en medkit til dig. Jeg har et. Okay, sådan. Nej, jeg dør nu, fordi den der tager mig. Der er no way, jeg havde... Der var 1 sekund til. Ej. Nej, du går du helt derovre. Der var et sekund, og så blev jeg taget op, og så tænker jeg, så kan jeg bare poppe det, mens jeg svæver i den. Men nej, så har jeg 9 HP. Ved du hvad, det kan vi godt få lov til. Ja, lige lidt til venstre. Sådan, jeg fik den. Nice. Og der er herinde. Ja. Der kan den ikke lige lidt. Se, det er lidt skuff. Det har jeg. Kan jeg ramme vandet hernede? Det kan godt være, ja. Men det er det, om jeg lige får lov til at komme væk, ja. Nej, der kunne ikke bygge en væg. Ej, det er varmt. Ja, det er dejligt. Ja, jeg har sådan en ventilator kørende, men den er... Og jeg lige skal sætte den op. Lidt hård. Den der. Blæser lidt hård. Kraftigere. Det den, der lød som Playstation. Ja, præcis. Ja. Det er min helt nye Playstation 5. Kostede 50 kroner. Og man kan ingenting vinde. Fra Wish? Ja, præcis. Bare tager den dernede, der ikke er noget. Okay. Så... okay. Jeg tager en båd. Det er godt. Okay, så det er væk. Der er ikke så meget vand mere, så det er faktisk ikke så smart. Har du masser til at bygge op? Nej. Jeg smadrer din sten. 62. Nok. En Twitch TV. Der er sikkert ikke live. Nej, det plejer det ikke at være. Jeg hader fejl i træer. Det gør jeg også, sådan er det lige mig. Nå, jeg har skudt på. Hej. Den er meget skidt. Nice. Han flyver bare igennem. Han er sådan en sløfkande. Han skal bare ind. Ja. Han skulle bare holde i bunden. Yep. Kom, det er en 100. Recon Scanner. Nok ham. Det er den. Hvor er den? Jeg kan se, jeg ikke har taget den. Den er helt andet sted. Den er på taget måske. Nej, den er ude bagved nordøst, sådan ned om trappen. Det er meget sjovt, at jeg kan huske sådan, hvorhenne de har været. Men det er ligesom, når jeg løber et eller andet sted på mappet, så er der også nogle steder, hvor jeg bare kan huske. Og jeg kan huske den der video, for jeg stod og dansede introen der og der. Ja. Er der nogen? Nå, det er en, en streamsniper. En sød en. Han er... Ej, ej, tak. Hvad skal jeg have skarn med os nu? Nu bliver jeg helt i tvivl. Det er sådan, der man gør. Han får også lidt kram, så det må han også godt. Hej. Yeah. Åh, det er nej. Okay. Hvad hedder den? Han hedder Anonymous. Og ruller jeg ekstra shotguns med, hvis du mangler. Okay. Ikke du har guld i hvert fald, så har jeg. Det var sådan en vending, man siger. Boing, boing, boing. Boing, boing. Det var langt. Det var virkelig langt. Hvorfor ikke bygge? Hvorfor ikke bygge på det launchpad, hvad? Søren? Har du launchpad, eller så bruger du det sådan? Nej! Okay. Kæft, det er smart. Altså, der har i hvert fald været folk. Der er også folk. Ved du hvad, vi tager næste. Nice. Det kan godt være, at jeg lige skal gå op i den fight, faktisk. Det kunne godt være. Der kommer en ko også. Der kommer også en ko. Wait! Dommer! Op! Læg! Knocket! Nice! Jeg er ikke meget liv. Nej, der er heller ikke. Stolpe! Jeg har ikke nogen mat, så jeg skulle helst gerne komme op her. Ui! Parkour master. Ja, sådan der. Værsgo. Sådan. Hvad så hvis jeg er i midten, og så du går væk? Prøv det. Ej. Jeg skal... Triller vej igennem. Triller vej igennem. Waver. Jeg kan ikke finde rundt mere. Waveren. Han er der. Han cracked. Der er UFO'er. Ja. Jeg tror, vi skal ned. Jeg satte på UFO'en. Jeg nokkede ham på siden af den. Og crackede ham den anden. Han lander op ved det. Han har en big shotgun. Wow. Oh my god. Og den anden har vi dog til overleve med 10 eller sådan noget for enden. Jeg har bedre penge end mig. Jeg vil ikke tage nogen væk. Det virker til bare en, der snakker. Ja. Eller et billede af en ufo. Ja. Hot sauces. Det er også mærkeligt navn, de hedder Sorcerers, den der. Det forstår jeg ikke, hvorfor de hedder. Ja. Nej, hun cutter ud. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var på vej med herud, for jeg tror, jeg har taget den der. Der er no way, jeg har taget den. Det er helt sikkert. Ja. Hvorfor er det, de bare... Epic er bare fuldstændig blevet ligeglade med EU, eller hvad? Det ved jeg ikke. Hvad angår de der events der, så virker det som om, de kun cater for... Nå, altså mange events jeg før tror... han har været godt placeret for EU, føler jeg. Ja, men altså, det er en søndag, så kunne de sagtens tage det meget tidligere end 4 PM. Yeah, true. En Demogorgon. Demogorgon. Gorgon. Har jeg ikke trykket red? Jo, der har du. Billedet ligner der ikke, Vercinger. Du har lukket mund. Hvordan åbner den? Det ved jeg ikke. Ingen idé. Gør du skal danse eller sådan noget? Ja, eller skal være med. Det er sådan en bedre end emote. Ej, der er den nok ikke. Det kunne være. Vores det ligner heller ikke. Nej, det er rigtigt. Ja. Okay, det var sådan. Så åbner du munden. Se det. Er det dem der? Yep. Dem skal jeg da også. Jeg tror, de gav én per stømmende, så 4 de giver. Sådan en. Der har jeg klar en køb, sammen 4 af dem. Og så er det Lazy. Og det er bossen. Det er bossen. Ham er du til flere gange. Han er pissefejlig, ham der. Ej, han er pissefejlig. Bossen. Ja. Ah! Han har ikke meget liv. Nej. Ah! Slet ikke tæt. Slet ikke tæt på. Overhovedet ikke. Jeg har 4 liv. 2. 1. Åh, nej. Dang it. Jeg gik efter noget. Jamen, folk de er toxic. Så irriterende. Crack. Han er på den. Yep. 30. Nice. Nogle andre par off der. Oh, jeg er bare... Oh. Det går ikke galt her. Det var lige ved på galt. Ramt 30. Han har de væk her, ikke? Jo. Åh, oh, kommer ned. Ja, han lander en mere. Ja, der er 2 mere. Der kommer så et hold løbende mod endnu. Ja. Også nogle over. Ja. Ah, det er straf nu. Oh. Hvorfor pusher folk ud i stormen? Det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg ved det ikke. Åh, oh, de var... Åh, oh, den ene blev nokket. Han er hjemme mig. Hvordan fik du killet, når der var Vercinger, der splitter? Nej, jeg står bare lidt på vej ned. Jeg er 12 OP. Okay, flickshot. Vercinger, han er en gamer. Ah, oh, hit, okay. Det var 2 headshots. 24. Åh, den er snit. Åh, Vercinger, han er en gamer. Altså, man skulle tro, han spiller Fortnite hver dag jo. På vej ned i en boks. Nej, han er inde i mig. Ej. Nej. Jeg prøver at sende den væk. Og rolig, Vercinger har ham. Ja, nej, stop. Jo. Jeg tror ikke, han er Mats. Så skal han ikke først i Jesper. Han skal ikke have mig i hvert fald. Han er ikke Mats. Sådan! Yeah, let's go! Vercinger er jo en gamer, det er det, jeg hele tiden har sagt. Tak. Ja. Kom med at prøve at stjæle Jesper. Golden. Han hedder Golden. Okay. Der er slet. Det er derfor, du står ikke med. Det er fordi køler har sagt det så mange gange. Nej, det jeg har fået det fra dig jo. Nej, det påstår du. Du er eddermand, det er med Golden, jeg har. Ja, men det er jo dig, der fik mig til at vende mig selv. Jeg kunne også lige stoppe, hun skal stoppe. Hun er venlig. Nå, hende, nå, den der. Nå, jeg tror, okay. Ramme den ene for at pikke. Han står bare... Hvad laver han? Åh, det er stream snipers. Åh. Ja, de kommer med loot til os. Stop. Jesper, han eliminerede ham. Nå, han ramte 105. Ham... Stille man. Åh, det er langt noget. Eller ham der. Jeg har ham. Han er til fri skue, dreng. Lad ham ned. Skyder ham her. Jamen, du kikler lidt. Han er meget low. 1 HP. Bare smadrer alt det her. Han lå. Nice. Jeg kan godt lide, vi fik lagmænd også. Ja. 2 alt fremme i kunden. Han skal bare ud over. Nej. Wait, kan vi ikke godt rulle ud her uden at dø? Hvor er han? Han hopper ud. Lige under os. Der kommer en ny bil. Okay, ham her. Kan du bag? Ja. Jeg hjælper rigtig meget. Sådan. Jeg kan stadig ikke se. Nå, der. Han blev knocked. Galt, det er forvirrende, det her. Crack. Knock. Så ind i busken, den anden. Han er headshotter. Han er crack. Meget HP. Meget løb. Over 40. Jeg rammer ham 4. Jeg skal splash. Jeg er ved at dø. Ej, du er overdød her. Nej. Jeg er lige ved at bruge alt mit guld. Jeg brugte alt mit guld. Jeg har fået en Storm Scout. Ja, de lå mærkeligt. En er hvid. Vil launch? Vi kan også tage. Det kan vi godt. Nej, okay. Står der. Bare op og have high ground. Ja. Ikke hvis I kommer først. Vi dræber den ene. Ja. Yeah. Og den anden skal vi lave noget med. Okay. Går med Jesper. Den ene er cracket. Jeg blev snipet. En nok. Okay. Så, der er en tilbage. Åh, jeg ser ham. Han er der for søren. Jeg tror du, det er. Okay, så er det Big X? Ej, Vercinger. Oh. Nej. I sagde ikke noget? Jo, det gjorde vi. Mr. Antifon. Ej. Altså, jeg er bare ked af, at jeg er så god, jo. Det er selvfølgelig også træls. Jeg vil gerne pickaxe. Jeg vidste bare ikke, at det var... Ej. Jeg har jo snipet en af dem. Snipede bare meget tæt på, men jeg kan ikke.